er en herovre, der er i gang med at komme ud. Og så tjekker vi bare lige hurtigt. Andre. Ikke noget. 5'eren. Ikke noget. 4'eren. Måske. Den er lidt tung. Nummer 10. Nummer 6. Så kan man se æggeskallen herfra, hvor de kommer ud af. Så er der nummer 8 herovre. Så, I 2. I er snart tørre til at komme ud. Så bare sæt ned over. Så mangler vi lige den tredje kylling. Og der er 3 kyllinger, men vi ved ikke lige helt, om der kommer flere ud. Måske i løbet af dagen. Vi venter lige og ser.